og en lille drop her. Hup. Jeg gik. Hej og velkommen til MTB.dk. I videoen her kan du komme med en tur på Danmarks tag i Ry. Jeg har tidligere lavet en video fra Danmarks tag i Ry. I den her video kommer vi til at køre nogle af de nye sektioner, der er blevet bygget i mellemtiden. Og vi kommer også til at komme ud og køre på nogle af de gamle favoritter. Hvis du vil finde vej ned til sporet på Danmarks tag i Ry, så vil jeg anbefale at bruge Singletracker-appen, som er en dansk MTB-app, der nemt kan vise dig vej hen til sporet. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen til videoen her. Nu skal vi ud og cykle. Peace. Det er sammen med koldt, det her. Så er vi i gang. Nu er vi i gang. Ej, der er tår i øjnene. Det er forår nu. Og sporet er faktisk sådan rimelig tørt. Ser fint ud. Og til at køre, der er lige en lille vandpytist og pist, men ellers tror jeg egentlig bare, det er fint i dag. Hvis I kan lide, hvad I ser, så gerne abonnere på kanalen. Det vil jeg stor pris på. Hvis der er spørgsmål, skriv en kommentar. Og smid gerne en tommelfinger op til videoen også. Er det her, hvor der kommer det der sving, man kan hoppe i? Og... Ja. Okay. Når du hopper det, der er det jo, når du lander, der står det der bræt. Ja. Kan du ikke bare køre forrest? Jo, men jeg var ved at dø der. Åh, og den der. Så er den bræt der. Den bræt. Jeg har egentlig glemt, hvor meget jeg har savnet dialekten derude fra. Hold kæft, det lort det her. Nå, hesteskoen hedder nedkørselen her. Rød, teknisk. Okay, teknisk nedkørsel. Jeg skal lige have nogle skarpe sving her. Og så er der en yderlinje her. Og så kommer vi ned til et lille flowstick. Hvor man kan holde den kørende. Og vi hut. Kommer en lille dobbelt hernede. Jo, Heine. Så er der Ole Kwapski. Jeg har kørt to gange før i rigtig muddervær. Så er lige et lille hop her. Til at komme ind på. Og et par gode sving. Og et lille drop. Og så er der noget med at holde en highline her. Og ned her. Og hop. Og hop. You. Oh.
Ja, ja. Jeg stod bare af. Men der er jo for fanden en highline deroppe. Prøv lige at tjekke den linje deroppe. Den er... Ja, du har også, man skal deroppe. Vi skal deroppe og køre, ja. Jeg kan opmærke, da jeg kom herned, det var ikke godt. Alt for meget fart. Den her var jeg også ved at køre uover. Og så tog vi highlinen i nummer 2 sving. Ja, det skal man ikke gøre. Var det god? Ja, undskyld. Død ko. Ses dernede. Lidt mudder. Og en lille drop her. Hop. Et par gode sving her. Sten feature. Helt tør der er sgu ikke. Stadigvæk lidt mudder her. Jeg kunne ikke se noget. Ja. Ja, vand og jord i øjnene, det er rigtig godt. Jeg tror, vi skal køre lige på der i stedet for. Kom skævt ind på den første rode der. Er vi klar? Så mødes vi ned i bunden. Vi ses i bunden. DH. Tørt er det ikke endnu. Det er jo slet en strav af den der. Hup! Det gik. Hup! Åh, jeg kender slet ikke sporet. På et tidspunkt der kunne jeg ikke lige finde ud af, hvad linje jeg skulle køre. Hvad, vil I helt op, eller vil I bare hoppe den her? Vil I bare hoppe den her, ikke? Se om vi kan køre den her. Lige så sjovt det er at køre ned, og lige så hårdt det er at køre op, hva'? E-bike. Kommer vi sådan ned til et par switchbacks her. Tight. Highline. Altid highline.
Der er en rod der. Ja, okay. Hvad hedder det her egentlig? Det hedder ikke noget navn. Nia. Det er bare blå. Nia. Ja, hvad er der gæt på? Der er lidt hops, lidt svings. Og lidt mudder. Hup! Wow, hvordan er? Hvordan er? Wow! You. Jo. Lille dropgap hernede. You. Jeg tror, den er ikke med i min første video, den her heller. Og det, jeg tror også, de kalder den... den hedder Villa, tror jeg. Jeg skal lige huske at holde til højre her. Og der kan rulles. Pump. Masser af små ruller. Nå, jeg ved ikke, hvor jeg kommer hen nu. Ja, man får god fart ind i svingene her. Det er virkelig velbygget. Der er en lille hop her. Der er lidt rulle her. Jeg er blevet udfordret for at vide, at ålen, det var B-linje, jeg kørte der. Så vi skal køre dernede, hvor det er allerdårligst at køre. Super. Det er også godt at gøre det nu her, hvor vi er allermest træt. Hvorfor er det, at I vil tage de dårlige linjer? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er ligesom, nu skal vi ned til det her åleprojekt her. Der skal vi også køre den dårlige linje, det forstår jeg heller ikke. Meget bedre den linje der.
Det var meget bedre, det der. Det er helt sikkert. Mega flow der. Det vil være sidst på turen nu. Så er det Bobolet nedkørslen nu. Jeg har fået en renovering herinde for nylig. Så og den er ret sjov. Der er par hopper nu, så nu prøver vi at give den lidt gas. Og hop, hop, ned i sving, hop, og han kigger herude, hop. Tak, du. Det var Danmarks tag i Ry. Et af Danmarks bedste spor måske. Hvem ved? Jeg har ikke kørt dem alle sammen, men jeg har kørt nogle stykker. Og jeg synes simpelthen, det er super fedt spor dernede. Der er en del svære sektioner, men der er også faktisk også nogle rigtig gode flow-sektioner og nogle blå sektioner, som alle kan have fornøjelse af. Men for mig der er det fede, det er at komme ned og køre sådan noget som Ålen og Ålekvarpen og nogle af de røde og sorte sektioner, de har dernede. Dødko og DH-sporet, eller hvad det nu hedder. Nu har jeg ikke kørt alle spor i Danmark, men helt klart et af dem, der er i toppen, det er det spor her. Igen, hvis I kunne lide, hvad I ser, så vil jeg sætte stor pris på, hvis I abonnerer på kanalen og give videoen en tommelfinger op. Hvis der er nogle spørgsmål, så skriv også dem, så svarer jeg så godt som muligt. Vil du se nogle af de andre videoer, jeg har lavet, så kommer der et par videoer op på skærmen her lige om lidt, og hvis du trykker på det runde MTBDK-logo, så får du hjælp til at abonnere på kanalen. Måske vi ses på sporet. Peace. Masser af små ruller.